Du kan selv bestille materiale hjem fra andre biblioteker. Du skal bruge hjemmesiden bibliotek.dk. Søg det materiale frem, du er interesseret i at låne. Det kan fx være en bog. Klik på knappen Vælg og bestil. Du er nu i gang med at bestille materiale. Hvis det er en bog, så vær opmærksom på, at der kan være flere udgaver af den samme bog. Vælg, hvor du vil hente bogen. Hvis du vil hente bogen på Sosu-skolen, så skriv Sosu Bibliotek. Og søg på det. Vælg Sosu Aarhus. Angiv eventuelt en interessedato. Du kan også bare springe det punkt over. Så skal du skrive, hvem du er. Navn og mailadresse. Nu har du bestilt bogen. Du kan vælge at få en kvittering tilsendt på den mailadresse, du skrev.